Ej, det er sådan en sød jakke, den her. Det er sådan en blanding af sådan plys, virkelig blød plys, og så sådan lidt kviltet eller sådan hernede, som der jo også er foret og har kant bånd på her. Ja, den er sådan, minder mig sådan lidt om en jæger, og så sådan, ja, sådan bare vildt sød samtidig med. Jeg håber, I kan følge mig. Men ja, størrelse small er i, og det er sådan en slå om. Ja, det her. Så bliver den simpelthen også lige bundet herinde, og så kører den lige over der. Og jeg synes, den passer rigtig, rigtig fint i længden. Det er sådan en, ja, sådan en sving over, lige sving over jakke. Og den er også kommet i vest. Ja, det er altså bare en fin, fin sag, den her. Hej.